Jeg skal op i lyset med den klæde over. Ja. Snart er større, tror jeg. Det der også, det der. Den lysen skulle være rød. Ved du hvad det er? Ledningen er blevet skåret over indvendigt. Hvordan kan du se det? Det er skarpt kendt. Nå. Den er ikke til at skåre over. Ja. Tror jeg. Ja, nu er det godt til det samme. Hvorfor har den egentlig 2 ledninger? Det ved jeg ikke. Har du set? Nu er det 2 pærer. Har du set den der dør før? Nej, men jeg er rigtig glad at have så meget, men... Men nej, jeg mener ikke, jeg har set den før. det tror jeg ikke. Ja, vi sparker den op. Må jeg prøve at bruge til... ja, der kommer den. Der skal lys. Fanden er det her? Det er nice. Jeg tror, det er det, du har. Nej, væggen ser lidt nice ud. Lad os gå herned. Hot. Nej, bøf. Ja. Prøv at åbne den der. Selv. Graffiti. Ciao, bøf. Jeg kan fornemme det nu. Og det er nu. Det var sidste dør. Nej, vi må stadig skabe. Det kan sgu ikke åbne sådan en gammel pis. Er der flere døre? Man kan sgu da altid prøve. Hvad fanden lige sket? Hvad fanden var det? Jeg har ingen idé om, hvad fanden det var. Scary shit. Ring til nogen. Der er sådan en forske. Nej, det ved jeg sgu ikke helt. Jeg ved ikke helt, om jeg tør at komme om. Så du? Okay, du bliver her. Så kigger jeg lige her. Okay. Jeg står klar til løb. Der er ikke noget. Der er ikke. Nej. Kigger op. Er der noget der? Nej, der er ikke noget. Okay. Ses i morgen, mine venner. Hvad fanden sker der for lyset? Jeg har næsten fået mit op. Jeg arbejdede hele i dag. I går. Det ser løst. Stop den kraftet ned. Jeg tager det. Du tager kælderen. Lyset slukker vi lige så snart. Stil.
Mordersvin! Slukker det lorte lys. Ikke her? Vent lidt. Jeg ser ikke der. Jeg skal kraftigt nok smide en boblitter. Dør. Dør. Goddag, I ser lige en video ved at lave din kælder. Ja, plus kælder. Ja. Og det her, det var første rolle i den lille lyse barn. Mads. Vattet. Og så har vi ham her. Den fine her. Markus. Og så har vi det her grimme elektriker. Og så er det mig, Bamse.